Hvis man har en ligning, som indeholder et tal gange med en parentes, så er der nogle ting, som man skal kunne, inden man går i gang. Og her tænker jeg på nogle regneregler, som handler om, hvad der sker, når man ganger positive eller negative tal med hinanden. Og et eksempel på det kunne være, at jeg har tallet 1 gange med 2. Her er det helt rimelig nemt at se, at 1 gange 2, det selvfølgelig giver 2. Hvis jeg har et tal gange minus 2 til gengæld, så giver resultatet, eller det man kalder produktet, det giver minus 2. Altså 1 gange minus 2, det giver minus 2. Hvis jeg har minus 1 gange med 2, så får jeg også minus 2. Og den sidste, hvis jeg har minus 1 gange minus 2, så får jeg 2. Jeg kan illustrere det ved hjælp af en anden farve, ved at sige, at man har et positivt tal, altså plus gange plus, så får man plus. Plus gange minus, så får man minus. Minus gange plus, så får man minus. Og minus gange minus, det giver plus. Så egentlig kan man sige, at hvis jeg har 2 positive tal, så giver det sig selv, at det giver et positivt tal. Hvis bare et af de tal, man ganger med hinanden, er negativt, så får man også et negativt resultat. Hvis begge tal er negative, så får man et positivt resultat. De her regneregler gælder også, hvis man dividerer. Altså hvis man har et positivt divideret med et positivt, så får man også et positivt. Hvis bare et af dem er negativt, så får man et negativt resultat. Og hvis begge tal er negative, så får man et positivt resultat. Hvis jeg har en ligning, som for eksempel hedder minus 10 gange en parentes, hvor der står 2x minus 9 er lige med 10. Så skal jeg lige vide, at når der står et tal foran en parentes, så skal jeg gange det tal, her er det altså minus 10, med alle led inde i parentesen. Og i den her parentes, der er der 2 led, og man starter med at gange det første led, og bagefter det andet led. Minus 10 gange 2x, altså et negativt tal gange et positivt tal, der vinder den negative, det giver altså minus 20x. Minus 10 gange minus 9, det giver altså minus gange minus, det giver plus, så det giver plus 90. Er lige med 10. Nu kan jeg følge min disposition, som jeg har lagt herover. Og det første, dispositionen fortæller mig, det er, at jeg skal fjerne tal fra venstre side. Og her har jeg 90 som et tal, og det her det er altså et tal med bogstav. Så jeg skal fjerne 90, for at 90 det går væk herover, så skal jeg trække 90 fra. Det skriver jeg lige en parentes her. Minus 20x minus 90, det kan man ikke. Så der skriver jeg minus 20x. Men 90 minus 90, det giver 0. Så nu er 90 væk herovre. Jeg skal huske at gøre det samme på begge sider. Altså herover der skal jeg så sige 10 minus 90, det giver minus 80.
Nu har jeg fjernet tallene fra venstre side. Nu skal jeg fjerne tal med bogstaver fra højre side. Jeg kigger herover, der står minus 80 på højre side, så der er ikke nogen tal med bogstaver. Det betyder, at jeg kan gå videre til et tredje punkt. Dividere med tallet foran bogstavet. Så kigger man foran bogstavet, der står minus 20. Jeg skal altså dividere med minus 20. Det er vigtigt, at man dividerer med hele tallet foran, altså minus 20 står der her, så jeg skal dividere med minus 20. Hvis der stod 20, så skulle jeg bare skrive divideret med 20. Når jeg dividerer med minus 20 på venstre side, så kommer til at stå x tilbage. Og minus 80 divideret med minus 20, altså et negativt divideret med et negativt, det giver et positivt tal. Og minus 80 divideret med minus 20, det giver altså 4. Så løsningen på den her ligning, det er altså 4. Endnu en ligning her. Minus 20 gange en parentes, hvor der står minus 2x minus 10 er lige med minus 4. Igen, jeg har et tal foran parentesen, og jeg har to led inde i parentesen. Det første, jeg skulle gøre, det var gang over på første led, og bagefter over på andet led. Læg mærke til, her står der faktisk ikke gange mellem tallet her og parentesen, som jeg har skrevet herop. Den her måde, det er den typiske måde at skrive det på, og man behøver altså ikke at skrive gange. Det samme princip bruger vi egentlig, når vi skriver noget med x. Egentlig så står der gange herinde mellem tallet og x. Minus 2 gange minus 2x, altså negativt gange negativt, minus gange minus, det giver plus. Så minus 2 gange minus 2x, det giver 4x. Minus 2 gange minus 10, altså minus gange minus, det giver plus 20. Er lige med minus 4. Nu kan jeg følge min disposition igen. Fjern tal fra venstre side for at få fjernet 20, som er et tal. Så skal jeg altså sige minus 20. Havde der nu stået minus 20, så skulle jeg have skrevet plus 20 for at få det fjernet herovre. Nu trækker jeg altså 20 fra på begge sider. 4x. Jeg kan ikke trække minus 20 fra 4x, så det skriver jeg stadigvæk. Men 20 minus 20, det giver 0. Så nu er det fjernet. Minus 4 minus 20, det giver minus 24. Så skal jeg fjerne tal med bogstaver fra højre side. Jeg kigger over på højre side, der står minus 24. Der står altså ikke nogen tal med bogstaver bagved. Så jeg kan bare gå videre til næste punkt. Der står dividere med tallet foran bogstavet. Foran bogstavet, der står der 4, så jeg skal altså dividere med 4. 4x divideret med 4, det giver x. Minus 24 divideret med 4, altså et negativt divideret med et positivt. Det giver et negativt tal, altså minus 6. Så her er løsningen på den her ligning lige med x er lige med minus 6. Husk, at du kan se flere videoer på iundervisning.dk.